Jeg optager nu. Det stank det der, det gjorde. Jeg faktisk meget klam lige. De klam den. Hold din kæft, det var din bøs. Hvad sagde du? Hold din kæft, det var din bøs. Hvad siger brækklassen? Ja. Den ligger så ud over en træs. Er du en ko, hva'? Er du en ko? Det er en ny måde. Jeg drejer en ko. Shit, mand. Ved du, hvis man går hen... Ja, nu må jeg gerne flække grine, men hvis I går hen og vælger en ko midt om natten, når du står op og sover, så dør den. Det gjorde du da ikke. Det er skarpt, mand. Ind i min mund. Jeg synes, det var meget tidligt.